Nej. Fuck. Jeg spawnede faktisk rigtig uheldigt sted lidt. Lad os se, om vi kan gøre noget ved det. Løg din skildpadde. Og nu ved jeg ikke, hvor jeg kunne. Jeg har spillet det spil her noget tid, så jeg ved udmærket godt, hvad det kan man gøre. Så det er pisse irriterende. Og nu dør jeg så. Skønt. Se det. Bare fucking skønt. Nå. Respawn. Okay, hvor fanden er jeg nu? Synes jeg sætter sådan for at ikke lige sætte fingre på det. Nå, jeg er med. Ja. Nu kan jeg snakke om hvorfor jeg snakker det i, når jeg står på YouTube med gaming-videoerne. De kunne jeg... Jeg startede. Nu er jeg begyndt på gaming-videoerne. Det bliver shit. Det for helvede. Forpulede, rødne satan. Gå væk. Don't touch me. Jo. Før lavede jeg musik, og jeg kan noget program, jeg går tilbage til at fatte det her, så kunne jeg endelig begynde at tage gaming-videoer, det skulle meget skønt, det ikke? Ja, det. Det programmet, det er fuldstændig gratis. Du behøver ikke at betale noget. Så det er jo bare skønt. Men lad os lige tage ham så. Lige nok kan man så. F. Så lige det på. Det var jeg meget ikke. Jeg tror sgu det. Lad os se. Bang, han kan ryge til så. Der er en ting, der trods det spiller, det er... at hvis du går rundt i biler, så skal du huske, hvad det er, fordi de respawner ikke. Så for eksempel her, denne bil kan jeg så ikke bruge til noget. Jeg kan godt være, at jeg bruger den ikke, fordi jeg ellers kan komme op deroppe. Det er egentlig de dårlige ting, jeg har gjort. Det er bare spag. Unturned er et 100% gratis spil, selvom du kan købe premium, men jeg tror bare, det er så for ekstra ting, at du kan modificere imellem med ikke andet. Så det er ikke værd at købe. Fanden kan man snakke. Det er kedeligt, når man spiller det i. Det
Det er sgu ikke lige altid det sjoveste. Tøj. Så det. Alright, gå væk. Væk. Det var det godt video.